Ellers så betød engen meget for os. Der blev leget meget nede i den eng. Og foråret så var der et væld af blomster. Der var store smørblomster, og der var noget, der hed stjerner. En særlig lilla, yndig lille blomst, som jeg aldrig har set siden, og som vist nok var særlig for Bornholm. For jeg husker, at mine forældre talte om, at det var noget af særsyn at se den stjerneblomst dernede. Så var der jo en masse forglemmigejer, og så var der fugle og fuglereder. Der var viber, og når vi nærmede os sådan en viberede, så fløj viberne rundt om os, og vi skreg og lavede spektakel. Vi fandt alle rederne, men vi var klar over, at vi var i nærheden af sådan en rede, og for det kunne vi mærke på fuglens uro, og de var lige ved at fare på os. Så vi jo selvfølgelig tit harekillinger og løve dengang. Og der var mange flere, meget mere vildende. Der var mere fredeligt og steder, hvor de kunne skjule sig. Og vi så tit også en par komme løvende hen over markerne. Hvad var jeres forhold til jeres husdyr, til køer, grise, kalve, ja, hunde, katte, mus? Og køerne var jeg bange for. Dem gik jeg ikke for nær. Og senere, da vi fik hesten, jeg prøvede aldrig at sætte mig op på den og ride. Det skulle jeg ikke nyde noget af. Jeg husker, når vi fik smågrise. Det var jo med at tage dem i en sæk og være dem ind efterhånden. Det var måske vinter og koldt, så de skulle ind, når der var varmt. Og man kunne heller ikke have de små grise ved solen, før hun var færdig med at få hele flokken. Man kunne risikere, at hun bid dem. For når solen fik vejr, og så troede den jo, at det gjorde ondt, fordi at den gris der, den var i nærheden af den, og så bed den. Også en ting, jeg kan huske fra de små grisevarer, de har nogle skarpe hugtænder. Og der havde min mor en bestemt tang, og så hårdt og brutalt, så blev de der spidserne på de der hugtænder, de blev hivet af for alle små grise. De hyggede og piv, men der var ingen vej udenom, for man kunne risikere, at de bed eller rev solen, når de pattede, og så kunne solen få betændelse i det, og det var alt for dyrt at miste den sol. Var der nogen af dyrene, I legede med, eller havde særligt forhold til? Nej, vi havde jo selvfølgelig katte og kattekillinger. Dem legede vi meget med. Men jeg kan jo også huske, at vi jo overværede, at når der var blevet født sådan 6-7 killinger, og min mor kun havde brug for en eller to, der levede, og så resten det blev brutalt slået ihjel ved at knalde dem imod husmuren. Så tog hun dem bare i forklædet ud, og så en ad gangen, og så med ordentligt klask hen imod husmuren, og så var den killing værdig, og så blev den knaldet ud på mellem. Det var noget af livets brutalitet, som vi tog med som en ganske naturlig ting. Der var ikke brug for dem, altså skulle de væk. Og det er samme med hundevalpen. Nu har du fortalt forskelligt om sådan dagligdagen. Kan du fortælle noget om mærkedagene, for eksempel højtiderne, jeres fødselsdag, jeres fødselsdag? Ja, vi kan begynde med fødselsdagene, for de er hurtigt overstået. Jeg har aldrig nogensinde oplevet som barn at blive inviteret til en fødselsdag. Byens børn drømte jo ikke om at invitere os fra landet med til deres fødselsdag, og vi til gengæld havde heller aldrig nogen med til vores fødselsdag. Jeg har aldrig haft gæster til min fødselsdag i min barndom. Men dagen blev aldrig markeret med æbleskiver. Det var en tradition. Og dem, der overholdt, og det var alle fødselsdage, lige meget om det var min far, min mor eller den yngste af flokken, så når der var en fødselsdag, så var det æbleskiver og mad. Og jeg kan huske, at min far havde fortalt nogle steder, hvor han arbejdede om det her fødselsdag, hvor de så havde sagt, nå, det vil altså sige, at når vi kører forbi Mølledal, og der står en os af æbleskiver ud fra køkkenet, så ved vi, at der er fødselsdag den dag.
Det er det, man husker mest fra julen. Det, jeg husker allerbedst, ja, det er vel julemorgen. Frokosten julemorgen. Den var altid særlig festlig. Der skulle vi smage på stegene, kolde stege, og vi skulle, som højdepunkt skulle vi have det, der vi kaldte for sky. Og den var ikke helt stiv. Vi spiste den med teskeer, og den var kraftig. Og det hører med til, som en særlig tradition i mit hjem. Det var, at vi fik sky søndag morgen sammen med leverpostej og steg. Der var en mægtig travlhed inden jul. Min far ville gerne have hjemmebagt brød, rugbrød, bagt i den store ovn. Vi havde en rigtig stor bagerovn, der blev varmet op med, at man inde i ovnen brændte i flere timer brænde. Så ovnen til sidst glødede. Den skulle ikke bare være glødende, men den skulle helst være hvidglødende inderst inde. Og så satte man først rugbrøden ind, og da de var bagt, så stadig var ovnen meget varm, så kom franskbrødet ind, eller hvedebrød, som vi kaldte det, og så blev de bagt, og da de så kom ud, så satte man stegene ind. Det var andesteg og kalvesteg og flæskesteg. Kalvestegen var enten købt på slagteren, eller også havde vi byttet os den til, for vi slagtede aldrig kalvesteg. Men så byttede vi os den til ved at give en flæskesteg og få en kalvesteg igen hos en, der havde slagtet kalv. De stege, de kunne så stå derinde i ovnen i flere timer. Der var ovnen jo ikke så varm mere. Men så stod de bare og fik det, man nu ville kalde langtidsstegning. De blev fantastisk møre, saftige og lækre. De blev sat ind i gryder med låg over eller en stegeså, hvor der også blev lagt låg over. Vi havde selvfølgelig juletræ. Julegaverne var det sparsomt med. Det kunne være et par strømper, eller et nyt forklæde, eller et lommetørklæde. Og vi var ganske tilfredse med det, vi fik. Så kan jeg også huske, at til jul blev der altid lagt en helt ren, ny, hvid dug på vores profil. Til daglig var der ikke noget på. Det var der bare træ, for det var der slet ikke kraft og tid til. Men i julen, så skulle der ligge en hvid broderet ysedug på. Og den lå så til, den var godt snavs, og så kom den af igen. Var der noget, der hed julepynt? Ikke andet end, vi lavede det selv. Vi sad og klippede hjerter. Og af silkepapir, der kunne min far klippe det ud, så det dannede frønser, og så kunne han lave nogle kurve. Det var pap, han limede sammen, og så limede silkepapir på, der dannede frønser. Og så deri lavede vi så nogle af de her godter, som vi har fået oppe fra Tvillingborg og hængte på træet. Mangede der chokolade eller frønser eller sådan? Nej, det blev ikke køret. Jeg tror aldrig, hvis af mine forældre ved deres fødselsdag, nogen af deres familie kom, meldte deres ankomst og ville komme og besøge dem, så blev der kogt chokolade, men ellers ikke. Påsken har jeg ikke sådan nogen særlig erindring om. Der var det jo stadig koldt i vejret, og nej, jeg kan ikke huske noget særligt om påsken. Andet end, at vi fik selvfølgelig kogte æg. Pinsen derimod, kan jeg huske, at der var det en tradition, at pinsedag, så blev vi klædt på, alle ungerne i pænt tøj, og min mor hvidt forklæde, og den yngste i barnevognen, og så tog vi ned til Hulleborgs skoven. Og så gik vi dernede og så på de nyudsprungne træer, og plukkede anemoner. Jeg kan som erindre duften af den her anemonebuket, når den stod derhjemme på bordet, og de fine nyudsprungne grene, vi havde, og sat i vaser.
Der var en særlig fest for os ved at gå den tur dernede pinsedag. Samtidig kom de jo ud inden for Hullegården, så kunne de høre, at vi var der, for det gik jo ikke stille af med sådan en flok børn. Og så kom de hen og hilste på os og snakkede lidt. Og det var vores pinseudflugt. Synes du, det var svært at være barn dengang omkring 1. verdenskrig? Ja, jeg ved ikke, om jeg sådan havde så meget forstand på, at der var krig. Jeg synes jo nok, det var svært at gå i skole. Jeg tror, det var måske nok det, at min mor havde jo ikke tid til at følge med i. Hvad jeg sådan skulle kunne i skole. Og min far var ikke hjemme om dagen, han var kun hjemme om aftenen. Jeg synes selv, at det var svært at gå i skole. Og svært at lære det, jeg skulle. Nu var der heller ingen rigtig ro. Det er jo ikke let at lære lektier, når der er en hel flok yngre, der larmer omkring en. Hvornår gik du ud af skolen? Jeg gik ud af skolen, da så snart jeg fyldte 14 år. Og jeg husker, at jeg længtes vanvittigt efter at komme ud af den skole. For den kedede mig ganske forskrækkeligt. Vi havde en såkaldt overlærer, og han havde den sidste 6. klasse, som han hed. Det var hans klasse, og han underviste aldrig. Han sad og læste avis, og så delte han nogle historiebøger rundt, eller Holger Danske hæfte, og så delte han nogle skrivehæfter rundt, og så sagde han, nu kan I slå op på den side, og så kan I skrive af, hvad der står på den side. Og det morede mig ikke. Så havde vi selvfølgelig andre lærere i nogle af timerne, regning og geografi. Men de fleste af timerne var hans, overlærerens, og han lærte os absolut intet. Og det vidste alle. Vi vidste, at hans dovenskab var så enorm, men ingen gjorde noget ved det. Min farbror var med i skolekommissionen i Aakirkeby, og mine forældre talte med ham om det, og spurgte, om de virkelig vidste, hvordan det stod til. Ja, de vidste det godt, men der var jo ikke noget at gøre ved det. Vidste du, hvad du ville så, når du slap ud af skolen? Nej, jeg havde ingen... Jo, der var en ting, jeg gerne ville. Jeg ville gerne have været i en forretning. Men det kunne ikke lade sig gøre. De forretninger, der var deroppe, de havde nok at vælge imellem af byens egne piger. Så en ude fra landet havde overhovedet ingen chance for at få lov at komme ind i en forretning. Men jeg havde jo den store interesse i at sy, og så slog jeg mig på syning. Jeg fik lov til at lære sy hos en langt ude familie. Da den vinter var gået, så cyklede jeg ud til Rønne. Der var en forretning, der søgte nogen til deres systue, og der fik jeg så plads. Og der syede jeg i 1,5 år på den systue. En stor del, et helt år, så cyklede jeg derude. Cyklede om, ja, i 1,5 år, for det var 2 sommer og 1 vinter, at jeg cyklede de 13 km frem og tilbage hver dag. Og vinteren, den var hård. Jeg husker en aften, jeg kom hjem, og jeg var så død træt. Jeg havde vinden imod, og det var meget koldt. Så snart jeg kom indenfor i køkkenet, så satte jeg mig ned på stolen og sad to brølede af bare træthed. Men næste dag, så gik jeg på den igen. Synes du om at være der? Ja, jeg kunne godt lide arbejdet. Men der var forskellige ting, som gjorde. Det var en dårlig fyr, ham der ejede forretningen. Og hans forlovede var leder af systuen, hed det sig, og hende så vi kun i nyene. Vi måtte så sidde og passe os selv så godt vi kunne. Fik du løn? Ja, det var meget pænt betalt. Og hver uge, når jeg havde fået min løn, så gik jeg ned i hans forretning, og de fleste af pengene, de blev omsat i tøj. Jeg elskede pænt tøj, og jeg syede det selv. Så syede jeg selvfølgelig til mine søstre. De var meget glade for mig, fordi jeg sørgede for, at de fik pæne kjoler. Når jeg var træt af min egen kjole,
så syede jeg det om til dem. Jeg kan også huske den første vinter, jeg var hjemme. Jeg var blevet konfirmeret om efteråret, og så om foråret, så var der eksamen. Der var der en gang om året i skolerne dengang. Og så skulle mine søstre have nye kjoler, og så spurgte jeg min mor, om jeg ikke nok måtte sy dem. Og jeg havde modellerne, og jeg vidste, hvordan de skulle laves, og der skulle være håndbrutter rig på med halsen og ærmerne og rundt omkring livet, syet med silke, med kulørt silke. Og efter meget plagen, så vågede min mor at sige ja til det, for det var jo frygteligt, hvis jeg gik hen og klippede forkert i det stof og de kjoler, og det blev ødelagt. Men det blev ikke ødelagt. Det blev en fin kjole til Johanne og en fin kjole til Agnes. Og vores håndgærningslærerinde sagde til dem, sikke nogle fine kjoler, Jacob. Det er de fineste ved denne her eksamen. Hvem har du syet dem? Så sagde de, det har Margit. Det passer ikke. Det er umuligt. Jo, det er rigtig Margit har syet dem. Så må I hilse hende fra mig og sige, at hun er meget dygtig. Og det gav mig en vældig, hvad skulle man sige? Ja, altså, jeg led meget af mindre værdsfølelse. Men, og synes, at jeg duede ikke til noget, og jeg følte mig lidt dum. Men det stivede mig enormt af. Derfor så husker jeg det nu. Var det med til at give dig mod til at rejse ud i den hvide verden? Det var jo, at jeg havde en kusine, der havde plads i København, og en søster til hende, som var derhjemme i Rønne, var meget syg af tuberkulose, og de vidste, at hun kunne ikke leve. Så kusinen i København ville meget gerne hjem i et halvt års tid og være sammen med sin søster. Og jeg var træt af at sy. Du elskede ikke at så syg, men det var jo stedet, du var træt af. Ja, jeg var træt af stedet, for selve det at syg kunne jeg godt lide. Men jeg var træt af stedet, og det var, jeg synes også, at det var ens form, jeg kunne sådan køre frem og tilbage. Så nu må jeg hellere fortælle alligevel, at da jeg var færdig med den forretning, og ikke syede der mere, jeg husker ikke, hvorfor jeg flyttede derfra. Jeg flyttede i hvert fald derfra. Jo, jeg tror, han holdt op med at have systue. Så spurgte min tante mig, om jeg ikke kunne komme derud og sy noget for hende. Jo, det kunne jeg godt. Og så sad jeg inden for vinduet med hendes symaskine og sad og syede forskellige ting. Og så gik folk og bekendte forbi, og de kunne jo se, at jeg sad der indenfor, for det var lave huset. Og så spurgte de min tante, hvad er det for en, du har til at sidde og sy for dig, Barbi? Er det en, der går ud og syr for folk? Det sagde hun, det er min næse. Jamen, vi kunne godt tænke os, vi har så meget syarbejde derhjemme, som vi ikke rigtig selv kan klare. Kunne vi ikke få hende hjem og sidde hos os og sy og hjælpe os med det? Det ved jeg ikke, siger min tante, men jeg kan spørge hende, om hun vil. Så tænkte jeg, det må være spændende at komme ud og sidde i et helt fremmed hjem og hos nogle mennesker. Så jeg sagde, ja, det kan jeg godt. Og det er det, jeg blev anbefalet fra den ene til den anden, og det varede, jeg tror, mindst i et år. Jeg husker ikke, men det var i hvert fald et år. Og jeg kom fra det ene hjem til det andet og sad en 8, 10, 12 dag, og jeg tog en bestemt dagløn. Og så kom de med deres tøj, og noget af det gjorde de færdigt selv, og noget skulle jeg sy helt færdigt. Og jeg blev behandlet som en gæst, og jeg fik jo, de lavede jo de bedste retter til middag i den uge, hvor jeg var der. Og så kom jeg fra den ene bekendt til den anden, og det fandt jeg meget, meget interessant. Jeg fik en masse at vide, og jeg husker, jeg syede hos en svigermor og hendes svigerdatter. Og de var ikke de fineste venner, og de omtalte hinanden til mig. Og når jeg så kom fra svigerdatteren til svigermor, så prøvede hun jo på og høre noget. Hvad har min svigerdatter der sagt? Hun har en ting sagt. Og min tante kom og fortalte mig en dag, ja, hun er jo ellers flink nok, men hun er så tæt, og hun får ingenting at vide af uhænge.
Og det var jeg meget stolt af, for jeg havde nemlig besluttet, at jeg ville aldrig føre noget videre fra det ene hjem til det andet, eller omtale det ene hjem til det andet. Men da jeg havde været den hele raden rundt, og så det begyndte med, at jeg igen skulle komme tilbage og sy, hvor jeg havde været en gang før, så ville jeg ikke mere. Så havde jeg ingen interesse. Jeg havde kun interesse i at komme i et nyt hjem. Ingen interesse i at komme i det samme hjem anden gang. Så sagde jeg nej. Og så var det, at min kusine spurgte, om jeg ikke nok ville tage hendes plads i København. Så sagde jeg jo, det kunne jeg godt tænke mig at komme til København. Og se, hvordan det var. Og på den måde kom jeg ind hos familien Thornberg. Så var jeg der i et halvt år, og så skulle hun tilbage igen, og så kom jeg hjem, og regnede jo ikke med at se dem mere. Men den vinter tog jeg så over til Linz i Lobbæk. Fru Linde havde en ung pige, som blev uvenner med deres ældste søn, ham der senere hen blev sindssyg. Han gav hende et par på kassen, og så sagde hun op. Og de havde ellers haft hende i en hel række år. Og fru Lind, hun var helt ked af det, for hun anede ikke, hvad hun skulle gøre. Så kom min far hjem og fortalte det. Så sagde jeg, jeg kan godt tænke mig at være dernede et halvt år. Jeg er ikke bange for drengen. Han gør nok ikke meget noget. Og så var jeg der i et halvt år. Og så kom min kusine anden gang og sagde, at hun ville gerne flytte hjem til Rønne og være derhjemme. Og så havde hun fået tilbudt en plads som klinikdame hos en tandlæge. Og den tog hun, og så kom jeg over til. Blandede dine forældre sig i dine dispositioner, og spurgte du dem til råds? Eller? Nej, de blandede sig ikke på den måde, at de tog nogen bestemmelser for mig. Vi snakkede selvfølgelig frem og tilbage, og vi diskuterede det. Men jeg fik altid lov til selv at beslutte, hvad jeg ville. I det hele taget, så min mor gav altid os børn fuldstændig frie hænder. Der var ikke noget med, at hun tog bestemmelser for os. Men vi snakkede om det, vi diskuterede tingene. Ja, jeg tror nok, hun var ked af det, da jeg tog til København anden gang. Og der kunne hun jo nok tænke sig, altså, så blev jeg muligvis derovre. Jeg kan huske, at en mand af vores bekendtskab fra Dannevang, som tilhørte Luthers Missionsforening og var meget skarp i sine synspunkter på sine medmennesker, han sagde til min mor, at han kunne ikke forstå, at hun havde givet tilladelse til, at hendes datter rejste til København. For København, det var sådan en Sodom og Gomorra, der skulle... Det var ikke bedre vejr, end at det skulle brænde op og ligge som en ruine. Så sagde min mor, nu skal jeg sige dig en ting. At min datter har så god en plads, og er hos så rare mennesker, så hun vil ikke kunne opdrive en eneste plads her på Bornholm, der er tilsvarende den, hun har fået i København. Og min mor havde jo selv besøgt mig, da jeg havde været derovre i nogle måneder. Så tog hun for første gang i sit liv, rejste til København og var derovre i 3 dage, hvor hun ville selv se, hvordan jeg havde det, og hun ville tale med de mennesker, jeg var hos, så hun vidste, hvad det var, jeg levede i. Og hun rejste hjem til Fris, efter at have talt med familien Thornberg og set hjemmet, jeg var i. Hun vidste, at de passede på mig, og der var omsorg, og hun kunne trygt lade mig leve der. For dig, som for mange andre, var konfirmationen og de 14 år et skel mellem barndom og voksenalder. Kan du huske noget fra din konfirmation? Ja, jeg kan jo huske, ja, hvad skal vi begynde med? Konfirmationsforberedelsen, den var jeg meget glad for. Vi hørte jo til i Vestermarie, men eftersom jeg gik i skole i Aakirkeby, så var det ganske naturligt, at dem fra min klasse, der skulle gå til præst, som det hed, fulgtes jeg med.
ned til undervisningen. Og det var blevet som en selvfølge, at når jeg gik i skole i Kirkeby, så skulle jeg også konfirmeres i kirke. Jeg var meget glad for præsten, og jeg var glad for hans undervisning, og den gjorde indtryk på mig. Og jeg kan huske, at da konfirmandsforberedelsen var forbi, så savnede jeg meget de timer. Jeg var så glad for dem, og jeg savnede dem. Og jeg kan huske, at jeg besluttede, at jeg ville fortsætte ved at gå i kirke. Det var ikke hver søndag, jeg gik i kirke, men ind imellem, så klædte jeg mig pænt på og gik op eller cyklede til kirken og Kirkeby. Konfirmationsdagen var præget af en vis tristhed. Jeg er klar over, at min mor, det vidste jeg ikke dengang, men det blev jeg senere klar over, at min mor var gravid og var dårlig, var faktisk meget dårlig og kunne ikke have nogen gæster. Men alligevel i sidste øjeblik om lørdagen, så blev der ringet ned til vores gode venner, eller mine forældres gode venner, Johannes Mogensens, om at de ville komme om søndagen, og det sagde de ja til. De var ikke med i kirke, men de kom senere hen om eftermiddagen til kaffe, og de blev og spiste. Og min gode veninde var jo deres yngste datter, Ellen. Jeg husker ikke, om der var flere af børnene med den dame. Jeg ved, at Ellen var med, for jeg kan huske, de sad og ved bordet og snakkede en hel masse om ildebrand og forskellige ulykker. Og pludselig så rejser Ellen sig og siger, det var da en forkert underholdning på en konfirmationsdag. Det må være... Det er ikke noget for konfirmanden at sidde og høre på det her. Og det blev jeg ved at huske, det synes jeg, der var så godt derhen. I kirken var der jo det, der hed overhøring inden konfirmationen. Og der blev jo altså spurgt om forskellige ting. Og jeg var så generet, så jeg kunne godt svare. Men jeg svarede ikke. Jeg var så generet og så benovet, så jeg tog ikke lukke min mund op. Og jeg kan huske, at min mor bagefter sagde, med sådan måske nok lidt bittert. Jeg ved ikke, hvor meget hun følte ved det. Ja, Margit, hun oplod jo ikke sin mund under hele overhøringen. Konfirmationen foregik dengang med en tilspørgsel, såkaldt tilspørgsel, til hver enkelt konfirmant. Og når den var forbi, så svarede man ja, og så sagde præsten, så giv mig din hånd derpå. Og jeg kan huske, at jeg mente det ja. Da jeg svarede ja, så var der altså ikke bare en formsag, men det var virkelig noget, jeg mente. Var dine forældre troende? Det er ikke så let at svare på. Min mor var fra et sogn, hvor der var en stærk indremissionsk bevægelse. Og hun gik i kirke om søndagen, men hun tilsluttede sig ikke den bevægelse. Senere hen blev hun meget påvirket af Luthers missionsforening, fordi Laura Ibsen tilhørte Luthers missionsforening. Og hun tog til deres årsmøder. Hun kom jo ellers aldrig ud til noget. Men når der var årsmøde oppe i Aakirkeby i Luthers missionsforening, så tog min mor alligevel sin cykel og kørte derop og overværede årsmøder. Jeg kan også huske, at hun fortalte om det næste morgen ved morgenbordet. Luthers missionsforening havde et månedsblad, der hed Mørke og Lys, og det fik vi hver eneste gang af Laura Ibsen. Og det læste min mor, og da jeg var større, så læste jeg det også. Og blev også påvirket af det, der stod der i bladet Mørke og Lys. Kan du huske dine bedste forældre? Ja. Jeg gik i skole i Kirkeby, og hver dag, når jeg er fri fra skole, så gik jeg altid ind om og hilste på dem, inden jeg gik hjem. Og min bedstemor sad i en stol og var lam i den ene side.
hun havde haft en hjerneblødning. Og jeg kan huske, at min bedstefar, han gik tit og lavede mad, og han gik og sådan og førte husholdningen. Hans hovedret, eller noget, som han elskede at lave, som han elskede at spise, og som jeg altid skulle smage, når jeg kom derind, det var lammefrikassé om foråret, eller om, når lammene var slagtefærdige. Så lavede han lammefrikassé. De havde skiftende hjælp. Blandt andet var Ingeborg hos dem også en overgang, og passe min bedstemor. Men de blev flyttet op. Min moster fra Bobbegård fandt ud af, at de kunne ikke klare sig selv, og hun ville have dem op på gården, og de skulle flytte derop og bo. Begrundelsen var, at min bedstefar fik dårligt hjerte og gik og skrantede. Og så pludselig så flyttede hun det hele uden at tale med sine søstre. Så flyttede hun dem og tømte huset for alt, hvad der var. Af møbler og huskeråd, kørte det hele op på Bobbegård. Og min mor kom op på cykel og skulle op og se til sin mor. Og fandt huset låset og tomt. Og naboen kom og fortalte hende, jamen de flyttede i går. Og min mor kom hjem fuldstændig chokeret. Så døde min bedstefar. Vel nok mest af sorg og gammelse, nogle få uger efter, at de flyttede derop. For det var imod hans vilje, at de flyttede ham og det hele. Så lå min bedstemor deroppe. Hun fik en hjerneblødning til at blive endnu ringere. Og i 2 eller 3 år lå hun i sengen altid. Min mor havde nok at gøre med børn og arbejde, og havde vel heller ikke lyst til at tage derop. I hvert fald så blev jeg meget tit om søndagen sendt op på Bukkegård for at besøge min bedstemor. Og jeg gik turen. Og den var lang, det var jo 3-4 kilometer. Og så sagde jeg og snakkede med hende, og min bedstemor græd hver gang, at jeg kom. Og sagde, jeg har det så forfærdeligt, og de er ikke gode ved mig. Og hvis jeg kunne gå, så gik jeg ud i dammen her ved siden af og druknede mig. Og det må du fortælle din mor. Men min mor tog altså ikke derop, og det var mit værv. Og det var meget tyngende for mig. Jeg har vel været en, 10 år. Der har været i alderen fra 10 til 12. Der har været 12, da min bedstemor døde. Så var det mit værv at gå op og besøge hende. Hvorfor tror du, at din mor ikke tog derop? Dels fordi, at hun vel har ikke haft mod til at stå ansigt til ansigt med sin søster. Og så dels har hun jo, enten skulle hun have et barn, eller også gik hun og havde et spædbarn, der skulle passe. Så hun kunne altså ikke. Hun synes ikke, hun kunne tage derop. Og min far, det var meget sjældent, at han ville tage derop. Og han havde jo også imod at komme op og hilse på dem deroppe. Forholdet, det var jo ikke hjerteligt. Blandt andet fik de jo et mægtigt horn i siden på ham, da min bedstefar døde. Så skulle der jo ordnes noget med pengesager. Og så tog min far ud til sagføreren i Nexø, som han vidste, de havde forbindelse med. Og sagde til ham, om han var klar over, at den enke, hun lå lammet, og hendes højre side var lam, hun kunne ikke engang skrive sit navn, og om hun ikke skulle have en værre nogen vej i den tilstand. Så sagde han selvfølgelig, men det anede jeg ikke. De har været herude flere gange, og de har snakket og gjort ved, og jeg har ikke fået at vide andet, end at hun var i stand til at selv administrere pengene og det hele. Der er ikke anet, at det var et hjælpeløst menneske, de havde liggende. Og at de kan skalte og valte med det og gøre, hvad de vil. De kunne hæve på bankbøgerne, og de kunne have brugt hver nøgler.